Hobbiten, 8. kapitel, 2. del. Den aften spiste de deres aller sidste madrejstok, og Og da de vågnede næste morgen, var det første, de lagde mærke til, at de stadig var hundesulten. Og det næste, at det regnede, og der histe her drøbbede en tung dråbe ned på skovbunden. Det fik dem til at tænke på, at de også var vanvittigt tørstige, men regnen hjalp dem ikke, han kan ikke stå i en forfærdelig tørst ved at stå under et stort egetræ og vente på, at en tilfældig dråbe skal falde på ens tunge. Den eneste lille trøst kom uventet fra Bombo. Han vågnede, satte sig op og kødde sig i hovedet. Han kunne slet ikke finde ud af, hvor han var, eller hvorfor han var så sulten, for han havde glemt alt, hvad der var sket siden den dag, de drog på deres rejse, den maj morgen, for længe siden. Det sidste, han kunne huske, var selskabet hjemme hos Obiten, og de havde stort besvær med at få dem til at tro på deres historie og om de mange eventyr, de havde været ude for siden. Da han hørte, at der slet ikke var noget at spise, satte han sig ned og græd, for han følte sig svag, og benene rystede under ham. Hvorfor skulle jeg også vågne? græd han. Jeg drømte så dejligt. Jeg drømte, at jeg gik i en skov, der lignede lidt denne her, men den var oplyst af fakler på træerne og lygter, der svingede frem og tilbage i grenene og bål, der brændte på jorden, og det hele var et stort festmåltid. Der var en skovkonge med en krone af blade, og der var mund og sang, og jeg kan ikke opregne eller beskrive alt det, der var at spise og drikke. Det behøver du heller ikke, sagde Toren. Og hvis du ikke kan tale om noget andet, må du nok heller holde mål. Vi er sure nok på dig endda. Hvis du ikke var vågnet, kunne vi have efterladt dig til dine idiotiske skovdrømme. Det er ikke nogen spøj at slæbe på dig, selvom du har været på smalkost i flere uger. Nu er der ikke andet at gøre end at spænde livremmen om de tomme maver. Tag de tomme sæk og bylder på skulderen og trage videre af vejen, uden meget håb om at nå til skovens udkant, før de måtte lægge sig ned og dø af sult. Det blev de ved med hele dagen. De gik meget langsomt og træt, mens Bombo løb ved med at hylde op om, at hans ben ikke kunne bære ham, og han gerne ville ligge ned og sove. Nej, vil vil du ej. Lad du bare dine ben tage i deres del. Vi har slæbt dig længe nok. Alligevel nægtede han pludselig at gå videre og kastede sig ned på jorden. Hvis I er nødt til, det, må I gå videre, sagde han. Jeg vil ikke bare ned her og sove og drømme om mad, hvis jeg ikke kan få noget at spise på nogen anden måde. Det var aldrig, at jeg vågner mere. Netop i det øjeblik råbte Balin, som var lidt forude. Hvad var det? Jeg synes, jeg så et lysklimt i skoven. De så alle sammen op og langt, langt borte, forekom det dem så de et rødt glimt i mørket, så et til, og et til, der sprang frem ved siden af. Selv Bombo rejste sig op, og de skyndte sig afsted, uden at tænke på, at det kunne være fra trolde eller bjergtrolde. Lyset foran dem og til venstre for stien, og da de til sidst var kommet på højde med det, blev det klart for dem, at der brændte fakler og bål under træerne, men det var et godt stykke fra deres sti. Det ser næsten ud, som om en drøm er ved at blive til virkelighed gistet bombur der puset kom hen til dem. Han var parat til at styrte lige ind i skoven efter lyset, men de andre huskede kun alt for godt troldmanden og børns advarsler. Et festmåltid vil ikke være til mig nytte, hvis vi aldrig kommer tilbage fra det, sagde Toren. Jamen, uden noget festmåltid vil vi alligevel ikke være i livret meget længere, sagde Bombur, og Bilbo var fuldstændig enig med ham. De diskuterede det bagfra og forfra i lang tid, til de om sider blev enige om at sende et par spioner ind. De skulle snige sig ind i nærheden af lyset og finde ud af mere om det, men de kunne ikke blive enige om, hvem der skulle sendes sted. Der var ingen, som var særlig ivrig efter at løbe risikoen for at far vildt og aldrig finde deres venner igen. Til trods for alle advarsler endte det med, at sulten afgjorde sagen for dem, fordi Bombur blev ved med at beskrive alle de gode ting, der blev spist ved skovfesten, sådan som man havde drømt det. Så gik de alle sammen bort fra stien og dykkede ind i skoven. Efter at have sneet sig og kravlet et stykke vej, kiggede de rundt om stammerne og så ind i en lysning, hvor der var fældet nogle træer og hvor jorden var jævne. Der var mange folk til stede. De så ud som elverfolk og var klædt i grønt og brunt og sad på afsavede stykker af de fældede træer i en stor kreds. I deres midte brændte et bål, og på nogle af træerne sad der fakler men det dejligste var, at de spiste og drak og lå muntert. Lukten af stegt kød var så betagende, at de alle sammen, uden at vente på at spørge hinanden til råds, rejste sig og tumlede ind i kredsen med den ene tanke og ville tænke noget mad. Næbe var den første af dem trådt ind i lysningen, for alle lys slukkedes som et trolddom. Nogen sparkede til bålet, det sprang i vejret som en raket i klare gnister og forsvandt. Det stod for takt i et mørke, helt uden lys, og de kunne ikke engang finde hinanden. det var i hvert fald ingen. Efter at tumlet sansløst rundt i mørket, ved at falde over træstammer, ved at busse lige ind i træer og have råbt og skrædder, til de måtte have vækket alt og alle i skoven i mange mils omkreds, lykkedes det dem til sidst at samle sig i en flok og fortalte dem alle var der ved at røre ved hinanden. På det tidspunkt havde de naturligvis fuldstændig glemt, i hvilken retning stien lå, og de var ude af stand til at finde vej. I hvert fald før det blev morgen. Der var ikke andet at gøre, end at slå sig ned for natten, hvor de var. De vågede engang at undersøge jorden for madrester og angst for at blive sket igen. Men de havde ikke lidt længe, og Bilbo var kun lige begyndt at blive døse, da Dori, der havde vagt, sagde med en sagte visken. Lysen kommer frem igen derovre, og der er flere af dem end nogensinde. De sprang alle sammen op, og ganske rigtigt. Ikke langt fra dem var der snesevis af lys, og de hørte stemmerne og latteren helt tydeligt. De sne så langsomt hen imod dem i en enkelt række. Hver af dem holdt den, der gik foran i ryggen. Da de var kommet helt derhen, sagde Toren. Ikke noget med at storme frem dengang. Ingen må røre sig fra sit skjulested, før jeg siger til. Jeg sender først her sikkert dig ind for at snakke med dem. Ham bliver de ikke bange for. Men hvad bliver jeg for dem? tænkte Bilbo. Og jeg håber i hvert fald ikke, at de gør om noget. Da de var nået til udkanten af lyskredsen, skubbede de pludselig Bilbo frem bagfra. Før han fik tid til at tage sin ring på, snublede han frem i det stærke lys fra bålet og faklerne. Det nødte ikke noget. Adder gik alt lys ud, og der blev bult og mørkt. Hvis det havde været svært for dem at finde hinanden før, så var det langt værre denne gang, og de kunne simpelthen ikke finde ubiten. Hver gang de talte efter, blev det kun til træden. De råbte og kaldte, Bilbo Sækker, Hobbit, din forbandede Hobbit! Hej, Hobbit, din pokkes hvor er du? Og den slags ting, men de fik ikke noget svar. De var netop ved at opgive håbet, da Dore snuklede over ham ved et rent held. I mørket faldt han over noget, som han troede var en træstamme. Men han opdagede, at det var Hubiten, der lå sammenrullet og snorksår. Han måtte ruskes voldsomt for at blive vågen, og da han vågnede, var han slet ikke tilfreds. Jeg lå drømte så dejligt, brummede han. noget med at spise en helt fantastisk middag. Åh, oh, himmel, nu er han min sand ved ligesom bombur, sagde de. Hold nu op med dine drømme. Drømme middag er der ikke meget ved, og vi kan ikke dele dem. Det er det bedste, jeg kan regne med at få på det, det redselsfulde sted, mumlede han, da han lagde sig ned siden af dværgene for at prøve at falde i søvn og finde tilbage til sin drøm. Men de havde ikke set lyset i skoven for sidste gang. Senere, det må have været ud på morgenstunden, kom Kili, der holdt vagt, vækkede dem igen og sagde, Lyset er begyndt at stråle ikke langt herfra. Der er fakler i hundredvis, og der må være blevet tændt en hel masse bål pludselig er ved trolddom og høre sangen og harperne. Efter at have ligget og lyttet lidt, mærkede de, at de ikke kunne modstå ønsket om at komme nærmere og endnu en gang prøve på at få hjælp. De rejste sig igen, og dengang var resultatet katastrofalt. Den fest, de så, var større og mere pragtfuld end de andre, og i spidsen for en lang række gæster sad en skovkonge med en krone af blade på sit gyldne hår, næsten som Bomboer havde beskrevet skivelsen i sin drøm. Elverfolkene nåede skåle, går fra hånd til hånd og hen over bålet. Der var flettet blomster i deres skinnende hår. Grønne og hvide ædelsten glimtede på deres kraver og i deres bælter, og deres ansigter og deres sang var fyldt med mundterhed. Sangene klang højt og klart og smukt, og toren trådte ind blandt dem. Midt i et ord blev der død stille. Alt lys gik ud. Båndene forsvandt i sort røg. Dværgene fik asker og slakker i øjnene, og skoven genlyd af deres råb og skrig. Bilbo løb rundt og rundt, det mente han da, og råbte og råbte i Nori, i, i Øjn, Gløgn, Fili, Kili, Bombo, Bifo, Bofo, Dvalin, Balin og tog en Eskjold. Mens folk kan ikke kunne se eller føle løb rundt og op det samme med et enkelt bilbo ind imellem. Men de andres råb kom stadig længere bort fra og blev svagere. Og da der var gået et stykke tid, forekom det ham, at de blev til hyl og råb om hjælp langt borte. Til sidst stod alle lyde hen, og han var alene tilbage i fuldstændig stilhed og mørke. Det var et af de værste øjeblikke, han havde været ude for. Men han blev snart enig med sig selv om, at det ikke nyttede at gøre noget, før dagen kom med en lille smule lys. Og det slet ikke nyttede at tumle rundt og blive træt, uden at tage håb på den morgenmåltid, der kunne give en kræfterne tilbage. Derfor satte han sig ned med ryggen mod et træ. Og det var ikke sidste gang, han kom til at tænke på sit fjerne med de dejligste spisekammer. Han var helt sunket ind i tanken om bacon og æg og ristet brød og smør, da han følte, nogen rørvisse. Det var som om en tyk, klæbrig snor rørte hans venstre hånd, og da han prøvede at flytte, så opdagede han, at hans ben allerede var vigtet ind i det samme udbydelige stads, så han faldt, da han rejste sig op. Den store æderkop, som havde haft så træt med at binde mens han sov, kom bagfra hen til ham. Han kunne ikke se andet end uhyrets øjne, men han kunne føle det tårede ben, mens han arbejdede med at vikle sine afskyelige tråde rundt og rundt om ham. Det var heldigt, at han var kommet til bevidsthed i tide. Snart ville han slet ikke have kunne røre sig. Nu måtte han kæmpe vildt for at komme fri. Han slog uhyret væk med hænderne. Det prøvede at forgive ham for at få ham til at falde til ro, som små æderkopper gør det med fluer, indtil han kom i tanke om sit svær og trak Så sprang æderkoppen tilbage, og han fik tid til at skære sine ben løs. Derefter var det hans tur til at gå til angreb. Æderkommen var åbenbart ikke vant til væsner, der bare sådan en brød ved siden, ellers ville den nok have skyndt sig hurtigere væk. Bilbo faldt over den, før den kunne forsvinde, og stak den i øjnene med sit svær. Den blev helt ud af sig selv, sprang og dansede og sparkede ud med benene i frygtelig spjæt, til det lykkedes ham at dræbe den med endnu et stik. Så faldt den ned og huskede ikke mere i lang tid. Da han kom til sig selv, var han omringet af det sædvanlige, dæmpede, grå skovdagslys, Æderkoppen lå død ved siden af ham, og klingen på hans sværhed, havde sorte pletter. På en eller anden måde gjorde det, at det, han havde dræbt, kæmpede og kom helt alene i mørket, uden at få hjælp af dværgene, troldmanden eller nogen andre, en stor forskel for at have sikker. Han følte sig som en helt anden person, en meget stærkere og tabrere person, til trods for sin tomme mave, mens han stod og tørrede sværet af i græsset og stak det tilbage i skiden. Jeg vil give dig et navn, sagde han til sværet, jeg vil kalde dig stik. Så gik han på opdagelse. Skoven var uhyggeligt tavs, men selvfølgelig var han nødt til først at lede efter sine venner, der ikke kunne være langt borte, hvis de der ikke var blevet taget til fange, eller det der var værre af elverfolkene. Bilbo havde en fornemmelse af, at det ville være uklogt at råbe, og han stod længe og spekulerede på, i hvilken retning vejen kunne ligge, og i hvilken retning han skulle begynde at gå for at søge efter dværgene. Åh, oh, hvorfor huskede vi ikke på Beordens og Gandals råd, jamrede han. Så ikke noget vi har rådet at se ind i nu. Vi? Ja, bare det dog, er vi. Det er forfærdeligt at være helt alene. Til sidst forsøgte han så godt han kunne at finde ud af, fra hvilken side hjælpråbene var kommet om natten. Og heldigvis, han var født temmelig heldig, gættede han, som I vil få at se, mere eller mindre rigtigt. Da han var blevet enig med sig selv, sne han sig afsted, så stille han kunne. Hobitter er dygtige til at færdes stilfærdigt, især i skove, det har jeg fortalt det før. Desiden havde Bilbo taget ringen på, før han begyndte at gå. Derfor hverken så eller hørte edderkopperne om komme. Han havde listet sig frem et stykke, da han lagde mærke til et sted, hvor mørket var helt sort. Selv i denne skov virkede det sort, som et stykke midnat, der ikke var blevet ryddet til side. Da han nærmede sig, så han, at det bestod af det ene spindelvæv bagved over og indviklede det andet. Pludselig lagde han også mærke til, at der sad kæmpe mæssige, uhyggelige æderkopper i grenene over ham, og selvom han havde ringen på, rystede han, for at de skulle opdage ham. Han stod lidt bag et træ og holdt øje med en gruppe af dem. Så opdagede han, at han i den dybe skovstilhed kunne høre de små bydelige væsener tale med hinanden. Deres stemmer var en slags knirken og væsen, men han forstod mange af de ord, de sagde. De talte om dværgene. Det var en skræft men det var umændt værd, sagde en af dem. Mm, det er skam noget vemmeligt tygt ske, de har, men jeg tager ved på, at der er masser af saft under det. Og oh, de kommer til at smage godt, når de er helt lidt, sagde en anden. Ja, lad os nu ikke lade dem hænge for længe, sagde en tredje. De er ikke så fede, som de kunne være. De har nok ikke spist for godt på det sidste, vi har regne med. Slå dem ihjel, siger jeg, væsede en fjerde. Slå dem ihjel nu, og lad dem hænge lidt, da de er døde. Jeg tør garantere for, at de er døde nu, sagde den første. Vel er jeg. Jeg så en af dem sprede lige før. Han er vist lige kommet til sig selv efter at have sovet dejligt. Kom med hen og se. Med disse ord løb en af de fede æderkopper op ad et ræb til noget i et dusin bylder, der hang i en række fra en høj gren. Bilbo så dem hænge der i mørket, og blev slagen ved at se en dværgefod stikke ud fra flere bylder og af en næsetip og et hjørne af et skæg eller en hætte. Edderkommen gik hen til den tykkeste byld. Det som end nok stakkes bombur, tænkte Bilbo, og knep hårdt i den næse, der stak ud. Der lød et dæmpet hyl fra bylden. En tog stak frem og sparkede edderkommen hårdt. Der var stadig liv i bombur, man hørte en lyd som, når nogen sparker til en slap fodbold, og den rasende æderkop faldt ned fra grenen, men havde helst at blive hængende i sin egen klæbrig tråd i yderste øjeblik. De andre grinede. Du havde ret, sagde de, der er liv i kødet, og det sparker. Det skal vi snart få sat på som for, væsede den vrede æderkop og klatrede tilbage til grenen.